Cecilie Trolle, så står du i finalen lige pludselig. Hvordan har du det? Jamen, jeg har det rigtig godt. Lidt overrumlet af alt det her, der lige sker nu. Men jeg tror, jeg har det rigtig godt i morgen. Bedre i morgen. Hvor meget betyder det for dig at vinde det her? Jeg er jo egentlig bare gået ind i det her for at få en oplevelse. Men det er da fedt, nu når jeg er her. Og har gået hele vejen med Nikolaj. Og Nikolaj Nørlund. Hvordan kan det være, lige præcis for Cecilie, du valgte? Cecilie har noget helt specielt, som jeg ikke faktisk kender nogen som helst andre, der har. Så det var jo svært for mig ikke at gå med det, fordi det er jo derfor, jeg laver musik. Det er for at lave det der er lidt specielt. Har det noget at gøre med, at hun har været din mentee fra start? Nej, det har det faktisk ikke. Altså, det vil jeg sige. Nej, sådan følte jeg det ikke. Jeg synes også, at Simon i den grad havde meldt sig ind i kampen. Jeg ville også glædeligt have gået i finale med Simon. Men Cecilie har bare lige noget, der er helt specielt. Og når folk har det, så det kan jeg ikke rigtig stå for. Vækker det nogle følelser at sige farvel til to mentees i aften? Selvfølgelig gør det det. Det var da, jeg har arbejdet hårdt sammen med både Simon og Magnus. Og det var da træls, tarveligt at skulle sige farvel til dem. Jeg synes ikke, det var sjovt. Altså Cecilie, hvis du skulle sætte nogle følelser på, hvad der sker lige nu, hvad vil du så sige? Overrumlet. Og glad. Hvem glæder du mest til at snakke med herefter? Mine forældre, som er venner hernede. Jeg så dem godt, de sad og havde opånd på. Ja.